Kæbrige så hende komme. Papo Kæbrige så hun forsvandt. Det hele skete for natten. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til mit foredrag om Simon Spies. Simon Spies kendte vel alle sammen. På godt og ondt, der var han en original. Jeg hørte blandt dem, der elskede der at sidde derhjemme og læse om ham i Se og Hør og Ekstrabladet, og være overrasket over de nye skøre påfund, manden havde fundet på. De gravede i adskillige år, og i 1976 kom de frem til, at dele af selskabskonstruktionen i Spiesrejser var ulovlig. Og de præsenterede selveste Simon Spies for en regning på hele 29 millioner kroner, som han skulle betale ekstra i skat. Det var noget af en regning på det tidspunkt i 1976. Ja, den var så stor, så selv TV-avisen Danmarks Radio, som ellers ikke havde beskæftiget sig med kapitalisten Simon Spies, rykkede ud. Det var Alice Vestergaard, der fik mikrofonen i hånden. I kender hende godt, ikke? Det var hende, der var gift med, eller er gift med, den tidligere udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen. Hun rykkede så ud og stillede Simon Spies det berømte spørgsmål. Nej, Spies, hvad gør man så, når man bliver stillet over for en skatteregning på 29 millioner kroner? Og Simon han sagde, nej ja, man skriver da vel bare en check. Og som I kan se bag ved mig nu, jamen, der sidder Simon Spies med checken på de 29 millioner kroner.